Velkommen til sangskriverskolen.dk. Hej med jer, Anders Krog her. Jeg vil lige komme med et lille tip angående metaforer og floskler. Det er nogle af de spørgsmål, som I er rigtig søde at sende til mig. Og det er super fedt. Bliv endelig med det. Det er rigtig spændende, og det er virkelig dejligt at kunne komme med nogle gode inputs til jer. Så endelig bliv med det. Det er rigtig fedt. En af de ting, som jeg stødt på, det er angsten for at lave floskler. Lave billeder, som er så slidte klichéer, så de taber deres mening. Så der er rigtig mange sangskrivere, der gerne vil være originale og unikke. Og det kan jeg godt forstå. Og det er selvfølgelig et ret stort emne, som jeg rigtig gerne vil dykke længere ned i. Men det her bliver bare en kort video her, så jeg dykker ikke ned i den metode. Jeg har en metode, hvor man ligesom kan skabe metaforer. Altså helt fra bunden og lave helt unikke metaforer. Det må jeg komme ind på en anden dag. Men bare en ting at være opmærksom på, hvis du sidder og laver metaforer, og du frustrerer dig over, du synes, det bliver klichéer eller floskler, så vil jeg sige, at det jeg oplever med de sangskriver, som jeg hjælper, det er nogle gange, at floskler kan komme til at dække over, at man ikke helt ved, hvad man vil sige. Så vælger man noget, man synes lyder flot. Et eller andet flot billede, som man måske har hørt før, eller man synes bare, man har lige fundet et ord, som man synes, det sgu bare, det lyder godt, det der. Og så står man lidt i en kampolage, fordi man skal have til at passe ind i sangen. Og hvis resten af sangen ikke er i det sprog, eller billedet er sådan lidt påklistret i den her sang, så kan man simpelthen mærke det og høre det i sangen, og det kan man jo også som sangskriver. Man kan godt mærke, at det ikke rigtig passer til, og så synes man, det bliver en floskel. Og det bliver det måske ekstra meget, fordi det faktisk ikke passer ind der. Så det jeg synes, man kan prøve at gøre ved det, så helt hurtigt at gå til, det er faktisk at kigge på den her floskel, eller kliché, og så finde ud af, lige gå ind i sig selv og finde ud af, hvad fanden er det egentlig, jeg vil sige? Hvad er det, der skal udtrykkes i den her sætning? Kan man sige det på en direkte måde? Kan man sige det mere på, hvad vil du for eksempel sige, hvis du stod over for en anden person, og skulle sige det her, og skulle udtrykke det her? Vil du så bruge det her billede? Eller var der en anden måde? Tit så synes jeg, at sproget kan løfte sig op til højere dimensioner, hvis man faktisk formår at sige det på en enkel måde. Ligesom man måske vil gøre det til en god ven, man lige skal hurtigt forklare på sig, det her, jeg tænker på, det er sådan og sådan her. I stedet for at skulle lave et kæmpe stort billede på det. Billeder er rigtig fede, men man skal lige bruge dem rigtigt, synes jeg. Så mit tip er sådan set egentlig, overvej, hvad er det helt præcis, du vil sige? Er det billede her det rigtige at bruge her, eller kan du sige det på en anden måde? Og så en anden dag skal jeg vise jer, hvordan man kan skabe floskler, hvordan man kan skabe billeder på en helt forbundet. Ja, og endelig bliv ved med at sende spørgsmål ind, kommentarer, hvis I kan bruge det til noget her. Det er rigtig fedt for mig at få noget feedback på det. Så ja, god sangskrivning. Gå ind på www.sangskriverskolen.dk og tilmeld dig et nyhedsbrev. Jeg glæder mig til at høre fra dig.